Hej, og velkommen til Wine Factory! Yes. Skal du til at smage på det? Yes. Velkommen til Rasmus Greis og Morten Berner Jørgensen. Det er nemlig fuldstændig korrekt. Vi er glade, fordi vi er rigtig gode til at blinde. Ja, det er vi så ikke. Ej, ikke lige i dag. Men, Danmarks 7. bedste til at blinde. Og det fede ved det her, det er, at vi kan sige det næste år. Så kan vi i hver afsnit sige, Danmarks 7. bedste til at blinde. Jamen, vi er bare ikke blandt de tre bedste. Og det, der er rigtig fedt, det er, at til næste år, hvis vi siger, at kunne sige, blandt de tre bedste, bliver det rigtig, rigtig fedt, at vi kan sige, Danmarks bedste. Danmarks bedste. Blindere. Blindere. Så fokus det her. Ja, undskyld. Nej. Rasmus, vi har vi har simpelthen fået den sværeste opgave i, altså, Det er jo sværere end DM Blindsmanden, fordi vi får det i sorte glas. Korrekt. Rasmus har serveret glas for os. Yes. I sorte glas, det vil sige, at du kan ikke bruge farven til at... Vi har snakket mange om... Jeg har jo tit, når jeg er med Blindsmanden her, så jeg taler om diamanten. Mm. Udvide, kør. Og normalt så gør det med farven først, og det kan man jo simpelthen ikke med det glas. Man er så bare på direkte til duften og smagen for at prøve at udvide sin horisont. Hvad kan det være? Det er super sjovt og super svært og super nørdet at forsøge at eliminere alt andet end duft og smag, som jo egentlig hænger sammen i sidste ende. Men lad os prøve en gang. Næsen, udenbart siger til mig, jeg finder fad. Fad? Finder noget tannin? Jeg finder noget sten? Noget sådan krydret aspekt? Finder noget sådan power? Mørk frugt? Ja, sten i det. Ja. Alkohol lidt også, synes jeg. Lidt smule, ja. Uden bare så siger jeg rødvin. Ja, men det gør jeg 100% også. Godt nok, ja, men det kan jo godt være en udfordring. Nej, men det her, det er helt vildt. Det er ikke. Det kan jeg ikke lade sig gøre, jo. Det er jo tosset, altså. Det er det heller ikke. Næsten virker lidt bekendt. Det gode ved de her glas, det er, at man ikke så godt Morten vaske dem op, siden sidst han havde dem. Så det er faktisk, om det smager den vin, jeg har i glasset nu, eller om det er den, der var for halvanden måned siden. Bare skyld. Jeg synes også, at næsen bliver bekendt til mig. Du siger det. Er der ikke også noget floral? Er der ikke noget blomst over det? Er der ikke noget violrosenblad? Jeg er sådan lidt, ligesom at splitte nu. Jeg synes, for meget alkohol. Og for mig. Altså lige nu, der synes jeg, den stikker lidt ud. Mm. Jeg kan egentlig godt lide smagen. Jeg kan godt lide duften. Det er behageligt. Interessant. Power. Der er vanvittig meget tannin. Ja. Vanvittig meget. Det er godt, at det du får væk med alkohol. Nej, jeg synes ikke, der er så meget tannin. Fordi jeg synes, der er stillet så meget tannin. Jeg synes, der er syre end tannin det sidst. Syre er jeg med på. Jeg synes ikke, tannin, der er ikke så meget, der sidder fast. Ja, super. Altså, det dufter godt, det her. Det kan jeg godt lide. Men det er sådan en lidt en flødekarmels duft, er det ikke det? Altså, det er sådan lidt pleaser-ting. Det er man over i. Det er jeg. Der er fad på det her. Holy moly, der er fad på det her. Det er super sjovt at sidde med de her sorte glas, lige nu der er min psyke er sådan lidt puff, og det er måske altså, næsten hver dag. Men altså, den er sådan lidt mere, end den plejer at være, når man sådan smager almindelig. Hvis du sidder i munden, og så spytter du tilbage i et glas, kan du sidde i farven? Det er snyd. Nej, jeg synes ikke, jeg har godt følt det lidt plige, men jeg synes stadig, at der er noget struktur over det, der er noget sindssygt meget syre i det. Men det er det også. Så jeg bare, hvad for noget rødvin kan det være, der har så meget syreholdt? De druer, der kan være så syreholdt. Det skal jeg ikke. Kan man ikke. Det skal jeg ikke Malo. Det skal jeg ikke Syrah. For mig så siger det mere struktureret. Det kunne være noget Nebbiolo. Det kunne være noget Sangiovese. Hverken med Jola og Sangiovese. Ja, det smager ikke som sådan, men jeg synes strukturen til det er det, til det kunne være den type druesort. Jeg synes ikke, der er noget, der siger det direkte den druesort, men jeg synes, der er struktur på en måde, som ikke har... Selvfølgelig har Cabernet Sauvignon også struktur, ja. Men den har ikke power som Cabernet Sauvignon. Jeg synes, der er mere, jeg tænker spansk her.
Så tænker jeg noget Rioja eller noget Ribera eller sådan noget. Gør jeg ikke det? Så er du noget Tamanillo? Jeg tænker italiensk på det her. Okay. Ja. Men der vil jeg så også sige, til når jeg har tænkt italiensk, så er det spansk eller Bordeaux. De tre kan man køre sådan en trekant omkring. Det her tror jeg ikke Bordeaux. Jeg tror ikke det er Bordeaux. Det her tror jeg ikke. Jeg tror ikke det er Bordeaux. Så ligger jeg på, er det et italiensk område mellem Piemonte og Toscana, eller er det spansk? Jeg synes ikke, jeg finder nok sol til det spanske. Jeg får ikke så meget sol. Vi får meget forskellige oplevelser i den her. Ja, det er det underligt. Jeg lukker lige øjnene. Med sådan en de lange one takes, hvor der er masser af kunstpauser. Godt klip 30 sekunder længere frem. Der sker ikke noget næste 30 sekunder alligevel. Nej. Bare klip frem. Bare klip frem. Vi duffer bare. Får du så meget power og smag til det her spansk, det her? Mm. Det skal jo ikke til dig. Du er den kloge af os, jo. Når det gælder vinden. Væk på det her, mand. Det er helt vildt. Hvad fanden er det? Nibiru blend. For et sindssygt område. Nibiru blend. For et sindssygt område. Ja, mexikansk Nibiru. Ja, jamen, ja, lad os sætte dig. Ej, just det. Nu ser jeg stop. Ej, det er en camera view. Ej, det, jeg synes fandme, den er hardcore, den her. Jeg synes også, at han er sindssygt hård ved os. Den her vin får 50 point. Det er ikke mig, der har lavet vin. Men du har altså været den. Og min dum tæller lige så slemt. Næste gang får du pis i sorte glas på min side af. Jeg kommer jo rundt af en afhold, når jeg laver en kop. Nej, Morten får noget andet i sit glas. Vi kan sidde og tale om det. Hvad syg. Jeg synes bare, der finder noget kirsebærsten over det. Men også, at jeg sidder og søger i italiensk nu. Vi skal prøve at åbne igen. Jeg prøver. Altså, der er... Jeg synes altså, at jeg får en alkohol. Jeg får sådan en varm alkohol. Jeg får også en alkohol. Men hvad nu, hvis vi skal være oversøs på det her? Altså? Hvor er du hen? Det ved jeg sgu ikke. Jeg sidder og stiger på det sorte glas. Jeg tror altså, vi er stadig i Spanien. Jeg synes, der er en eller anden, der prikker til mig, og så siger Spanien. Der er sådan en lille ingen her. Eller så, sidder satan herinde, ikke? Og de taler bare i munden over hinanden. Der kommer sådan en sødlig frugt lige til sidst. Sådan, der kommer alkoholen, der kommer syren, og så kommer der sådan en lille smule sødlig frugt. Kan det være noget australisk? Kan det være noget? Jeg er satan herinde ikke i Californien. Er du det? Det synes jeg ikke er. Er det noget australisk, og så er det noget enten Cabernet Sauvignon, eller noget Grenache. Jeg ved godt, det er meget to forskellige druer at smide op som Australien, ikke? Men altså, Grenache kan jo fremskaffes helt åndssvagt godt dernede. Mm-hmm. Det har vi jo snakket før med nogle ting. Udenbart vil jeg gætte måske Cabernet Sauvignon for Australien. Det er ikke dårligt. Det er det fandme ikke. Så vi måske en lille smule alder på. Midt nullerne, undskyld. 5-6 stykker. 206 eller sådan noget. 207. Ja. Ja. Det tror jeg faktisk er det klogeste, vi længe har sagt. I det her timelange afsnit, tror jeg bare, det er det klogeste. Vi har ikke sagt en skid i det afsnit her. Hvor vi har sagt mange ting, tror jeg. Det var en dumme ting, og jeg har været stille meget. Der er stille meget. Jeg synes, at jeg synes, det var tillykke. Jeg siger australisk, Cabernet Sauvignon dominerede.
2007, 2008. Prøv at tænke på den syne, vi begge to var inde på. Ja. Altså, Cap har ikke så meget syne. Grenache skulle være fedt, hvis han havde fundet en eller anden top grenache. Jeg er ikke med vin i glasset. Hold kæft, det er virkelig lang tid siden, jeg har været med sig på... Jeg synes ikke, at power kan være cap heller, men jeg siger det sgu. Nej, jeg skal ikke gøre power til at være cap. Jeg har stadig den italienske i mig, men nej, det er ikke italiensk. Jeg ser australisk midt-nullerne. Cap. Kan du finde noget, eller kan du give et hint, eller andet? Der er ikke nok syge til at være cap, det er du ret. Altså, det tænker jeg altså ikke. Der er slet ikke nok syre til at være cap. Altså, eller cap har ikke nok syre til at være det her. Der har syre til at være cap. Det er det, jeg vil sige. Kommer han at sige. Det ved vi! Hvad siger du til det, Mark? Jamen altså... Kan du få et hint eller hvad? Et hjælp? Er du tæt på, eller skal jeg have et hint? Eller? Kom med et hint. Okay. I er ikke tæt på. Nej, er det europæisk? Det er ikke europæisk. Det er ikke europæisk. Men jeg vil give det et bedre hint. Jeg smagte det før. Har du smagt det før? Ja, smagte det. Så er det kalifornisk Remedy eller sådan noget. Vi smagte det mange gange før. Kalifornisk Cap. Det er det jo ikke, jo. Nej, det er det heller ikke. Det smager jo slet ikke sådan her, jo. Skal jeg prøve nogle ting ud, som vi siger, som måske kan lede lidt på vej? Ja, det burde vi være god nok til sind, jo. Er ikke noget dårligt bud. Nej, men der er nogle ting i det. Syren er et godt bud. Ja. Kliser er et godt bud. Ja. Det er tre ting, som virkelig rammer, og... Ja. Altså, så bliver vi jo næsten nødt til at hoppe på Pinot Noir. For Californien. Ej, for helt godt. Okay. Syren, han siger syre. Jamen syre er også Pinot Noir. Prøv at jeg giver op på den her vej. Jeg ved en af det simpelthen ikke. Jeg ved simpelthen ikke, hvad det er. Okay, skal jeg se, hvad det er? Ja, jeg er så væk på det. Længe siden, jeg har været så væk på en plads. Nej, jeg vil gerne høre, hvor er I pointmæssigt? I 91. Jeg ved, hvad det er, så altid lavt. Jeg synes, ja. 72. Nej, ja. Okay. Ej, altså, jeg synes, det er for meget, der er for meget... det er ikke dårlig vin, det her. For, ja. Lidt for meget alkohol. Lidt for meget... Der mangler nogle ting. 90, 91. Smager godt. Jeg er 91, 92 på det. Ja. I hvert fald. Smager godt. Ja. Lang tid siden, jeg har været så meget væk på den, på min boks. Det er Peter Borg. Hold da kæft. Amber Savas. Syrah. Syrah. 2008. Det vil sige, at vi er i Californien. Syrah. Det var sådan en ord, vi overhovedet ikke havde op at køre med så meget syre. Ja. Vi havde nok at køre meget. Havde vi ikke det? Eller relativt? Jo, I berørte mig, så hver gang I berørte den, så siger jeg nej. Ja. Nej, fordi, jamen for fanden, hvordan? Altså... Det render i duften, og nu ved man, hvad det er, så sidder man og søger på, der kan sagtens være noget kris i duften. Ja, ja, jamen for helvede. Men... Ej, altså, jeg, det er jo nok, du ved, hvad det er, og hælder dem igen. Og før havde jeg Marks pis i glas, og nu har jeg så den her i glas. Så nu er det en helt anden oplevelse. Men jo, der er lakrids i næsen, som vi bare ikke fandt før. Det er altså let, når man sidder og tænker på druen og siger, hvad skal vi finde af noter? Men omvendt, ja, vi har mørk frugt. Og smager vi noget syre til sidst. Jeg synes, det er fedt, at Peter han får den her, altså, man kan ikke tage frisk på det her. Men det kan man så lidt alligevel, når vi taler om syre, fordi altså, syre giver jo et eller andet brud med den her store, fede bløde frugt. Præcis. Og det er også derfor, vi er ved sådan, at det er australisk. Det er meget australisk, synes jeg stadig. Jeg får men omvendt, så har den meget struktur til at være australisk, fordi i australisk, så bliver det jo sådan noget. Det synes jeg ikke. Jeg kan ikke. Altså det jeg synes, jeg tit hæfter mig med Peter, ved jeg godt, han laver meget, hans primære er jo Pinot Noir, men Peter er meget i stil, men han gerne vil lave det struktureret, og han siger tit om, at når han sidder på en eller anden vinbar og får serveret den kæmpe australsk bombe, så bliver han sådan lidt sådan, jeg skal ikke sige højt, for det er en hemmelighed til vinbaren, men han gider ikke den store australske bombe, han vil bare gerne have noget raffineret vin, han vil have noget struktureret vin. Og det synes jeg også, at en Syrah at være, så er den sindssygt struktureret og sindssygt syreholdig. Ja. Det er sjældent, jeg har fået en Syrah, der har så meget syre. Peter, vi skriver en besked til dig på nuværende tidspunkt, når du sidder og ser det her, så har vi selvfølgelig skrevet til, at du skal se det her, hvor langt væk vi er på den her. Og det betyder, men jeg synes, det er godt, og jeg synes, 91 er fin score, det er fint. Hvad koster den? Det kan jeg ikke huske. Det smager godt. Ja. Det er lækker vin. Sindssygt udfordrende, sindssygt anderledes. Så til Barbara,
Shiraz. Det er heller ikke et område, man ligesom sådan siger, det går hånd i hånd. Vel? Altså, nej. Det er virkelig et projekt, hvor man siger, okay, du laver verdensklasse Pinot Noir, nu begynder du at lave Shiraz, og Viognier, og hvad han ellers bruger ruder med. Det er jo nogle ting, sindssygt spændende ting. Ikke? Ja. Spændende. Rasmus, jeg tror, det her afsnit det kommer til at være omkring 40 minutter. Mindst, men det er også fair nok. Ja, altså. Det er det. Vi har jo set så mange kloge ting at sige. Jeg synes også, det var kloge ting at sige, men det er helt rigtigt, det kommer jeg aldrig helt fra. Ja, lad os bare slutte den her og sige skål. Australisk Shiraz med mere syre, det giver Peter Wark. Ja, og så altså meget mere raffineret end Australisk Shiraz. Den er slet ikke den bombastiske udtryk, som australisk har. Ja, så skål. Skål på det.